Guarda qui. Sharing is caring. Ekki taka. Lollipop, lollipop, oh la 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 lollipop. Bom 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 bom. Gott, hör upp dig. Nu är jag. Ich mein. Sklæver. Wow, det gik ikke til sklæver. Øj! Det er mærkeligt. Wow, hvor en sklæver sidder ikke. Ikke drykkende. Det charmer mig slet ikke, men. Shit, den drikker. Drikker rolig om slevet ind af gulvene. Det griner, little froggy. Þetta er svona rússlega gott og ég love it, ég love it, I like it a lot. Bye.